Jeg hedder Jan Ingemann Iversen. Jeg arbejder som afdelingsleder med base i Aalborg. Jeg har været i NIOS i 17 år, og inden for de sidste par år er jeg begyndt at arbejde med grøn mobilitet. Grøn mobilitet skal forstås som transformationen for fossildrevne køretøjer over til eldrevne køretøjer, og det er så hele udrulningen af den infrastruktur, der skal servicere eldrevne køretøjer, vi kommer til at arbejde med, og er begyndt at arbejde med de sidste par år. Jamen, jeg vil gerne anbefale, at vi ikke kun kigger på udrulningen af ladestandere. Altså den her transformation, som vi er i gang med, der er det super vigtigt at kigge på et lidt bredere perspektiv, så det ikke kun handler om at få elbiler, men det også handler om at transportere os lidt mere smart. Vi skal over i den bæredygtige mobilitet, hvor vi bruger lidt mere tid på cyklen, og vi går lidt mere, og vi bruger den kollektive trafik lidt mere. Og selvfølgelig kører vi stadigvæk i elbiler inde i byerne. Men vi skulle måske også til at køre lidt flere sammen i de her nye elbiler, der kommer op at stå. Så synes jeg også, at det er vigtigt, at man kigger på forskellen mellem by og landdistrikter. Fordi det er to vidt forskellige udfordringer, man står med der. Inde i byen har man problemer med trængsel. Ude i landdistrikterne er udfordringen mere, at der er mobilitetsfattigdom, som vi siger det. Der kører bussen ikke så ofte. Der er lidt længere mellem byerne, og derfor kræver det egentlig, at du har en bil selv. Så det er vigtigt at skelne mellem udfordringen i byen og ude i landdistrikterne.